Goddag og velkommen til Oliver Lyngholm Sørensens Screencast-O-Matic opgave 10,2. I min opgave der har vi opgivet billøbsnummerne på de her posteringer ude i højre side som en ekstra kolonne, da det bliver nemmere, når man skal flytte dem over i andre ark og lave udregninger med dem. Den første postering jeg vil tale om, det er min kasse, hvor i bilag 7 der får vi at vide, at vi debiterer 2.040.000, fordi at det er noget vi sælger vores varer for. Så i bilag 9 får vi at vide, at vi køber varer for 210.000. Så dem skal være krediteret. Og så i bilag 12 får vi at vide, at vi tager 1.600 fra vores kasse og indsætter på vores kassekredit hernede. Så derfor skal vi også kreditere 1.600.000 selvfølgelig. Og så i bilag 18 skal vi kreditere 200.000, fordi det er noget vi hæver fra kassen til vores privatforbrug. Den anden postering jeg vil tale om, det er min kapitalkonto. I bilag 1 får vi at vide, at vores ejer Mads Jørgensen, han indskyder en egenkapital i virksomheden på 275.000. Derfor skal vi kreditere 275.000, da kapitalkontoen jo er passiv. Så i bilag 21 får vi at vide, at vi sætter de penge vi har brugt på vores privatforbrug ind i kapitalkontoen. Altså det debiterer vi. Det vil sige at vi trækker det fra vores kapitalkonto. Og det er så 200.000, der skal debiteres. Min tredje postering, det er privatforbruget, hvor i bilag 18 får vi at vide, at vi hæver 200.000 fra kassen til vores privatforbrug. Det vil sige, at vi debiterer 200.000 i privatforbrug. Og så i bilag 21 skal vi så flytte de penge, vi har taget i vores privatforbrug over til kapitalkontoen. Så derfor krediterer vi de 200.000, vi har brugt her. Min fjerde postering er leverandør af varer og tjenesteydelser. Her får vi at vide i bilag 8, at vi køber varer for 1.170.000 på kredit. Det vil sige, at vi skylder dem de penge her, så det skal vi kreditere. Og så i bilag 11 udbetaler vi 830.000 til dem, så det skal vi debitere der. Den femte og sidste postering jeg vil tale om, det er mit varesalg. I bilag nummer 6 der får vi at vide, at vi sælger på kredit, godt nok, for 120.000. Så skal vi kreditere her, fordi varesalg jo er en indtægt, og dem skal man altid kreditere. Og så i bilag 7 får vi at vide, at vi sælger for 2.040.000, så det skal vi også kreditere. Her ser vi min saldobalance, og det har jeg simpelthen fundet ved at tage et kig på det her. Den vi har fået givet herover, og så er jeg gået over i den anden kolonne, og så er jeg plus og minuset de tal jeg har i mine posteringer. Og jeg er så selvfølgelig plus og minus alt efter om det er debit eller kredit, så det i sidste ende går op og giver det samme som det står overfor, så der er balance i regnskabet. Og det kan vi også se hernede i bunden, hvor vi ser, der er simpelthen balance i min saldobalance, hvilket er meget godt. Nu har jeg så også udregne mine kontante kapacitetsomkostninger for år 4, og det er taget ved at starte med at tage de kontante kapacitetsomkostninger selvfølgelig, hvilket indregner husleje, personaleomkostninger og bilers driftomkostninger, hvor jeg kan se, at jeg kan lave et mellemrum. Og det er så lagt sammen, og det har jeg alt fået mine samlede kapacitetsomkostninger til at være 860.000. Så skal jeg også udregne mine afskrivninger for år 4, for at kunne finde min resultatopgørelse til sidst. Og der er taget afskrivning på driftmateriale og inventar, som var 20.000, og afskrivningen på min bil, som var 30.000. Der er også lagt sammen, og det giver 50.000. Og så skal jeg til sidst lave resultatopgørelsen. For at finde omsætningen har jeg taget mit varesalg, som er på 2.160.000 i alt. Derfra har jeg trykket vareforbruget, som er på 970.000, som jeg også skal se herover, eller mine posteringer, hvis man regner det ud. Og så har vi mit dækningsbidrag, som er 1.190.000. Mine kontante kapacitetsomkostninger er så blevet trykket fra, som jeg fandt heroppe. Og det giver så et indtjeningsbidrag på 330.000. Derfra trækker jeg mine afskrivninger, som er regnet heroppe. Så det giver 280.000. Derfra trækker jeg mine finansielle omkostninger, som er 25.000. Og så kan jeg så finde mit årets resultat til at være 255.000 danske kroner. Så skal jeg lave en egenkapitalsopgørelse fra år 4, hvor jeg har taget min kapitalkonto, hvor jeg efter privatforbruget er trukket fra. Det giver 75.000 plus årets resultat på 255.000, og det giver 300. Så skal jeg finde min bilers værdi, og bilens værdi den var 150.000, hvorefter jeg minus mine akkumulerede afskrivninger på 30.000, og så giver det 120.000. Så skal jeg finde værdien fra mit driftmateriale og inventar, som havde en værdi på 100.000 til at starte med,
Og så mine akkumulerede afskrivninger på driftsmaterialer og inventar, det er 20.000, så det giver 4. Og så til sidst skulle jeg lave en balance per 31. december over 4. Og det fandt jeg ved at lægge alle mine aktiver sammen i venstre side selvfølgelig. Som er mit driftsmateriale og inventar, min bil, mit varelager, min kasse og et tilgodehavende fra salg. Og det giver 1.060.000. Så skulle jeg finde mine passiver, som var min egenkapital. Det jeg skylder mine leverandører, varer og tjenesteydelser, de langfristede lån vi har, og kassekreditten. Og det giver også 1.060.000. Så der er altså balance i min balance. Og det skal der også være. Så det var det for min aflevering. Jeg er ked af at jeg overskred tiden med 40 sekunder cirka, men sådan må det jo være.